Her har vi en potensfunktion f af x lige med b gange x i a. Og hvis bare vi kender to punkter på grafen for en potensfunktion, ja, så kan vi beregne konstanterne b og a fra regneforskriften. Og konstanten a, den kan faktisk beregnes ud fra denne her formel, og der kan vi se, der indgår nemlig netop koordinaterne til de to punkter her. X1, y1 og x2, y2. Og måden, vi vil bevise den her formel på, det er ved at opstille to ligninger med to ubekendte, og de to ubekendte er a og b fra regneforskriften, og så vil vi løse de to ligninger med de metoder, vi har for at løse ligninger med to ubekendte. Vi vil bruge substitutionsmetoden. Allerførst skal vi have opstillet ligningerne, og der kigger vi på de to punkter. Hvis x1, y1 er koordinaterne for et punkt på grafen, jamen så må det jo betyde, at når vi sætter x1 ind i regneforskriften, så kommer der y1 ud af det. Og på samme måde med det andet punkt, x2, y2, hvis vi sætter x2 ind i regneforskriften her, jamen så må der komme y2 ud af det. Og det kan jeg lige skrive ned. Vi har altså, at f af x1 er lige med b gange x1 i a, og det er altså lige med y1. Og på samme måde, hvis jeg sætter x2 ind, beregner funktionsværdien i x2, det er så b gange x2 i a, og det skal så give y2. Og her har jeg så mit ligningssystem, mine to ligninger med to ubekendte. Og nu kan man sige, at der er jo ikke andet end bogstaver i de her ligninger. Men vi skal huske på, at x1 og x2 og y1 og y2 jo er koordinaterne til de to kendte punkter på grafen, så de er altså i princippet kendte tal. Så x'erne og y'erne repræsenterer sådan set nogle kendte værdier. Så de eneste ubekendte i ligningssystemet, det er altså b og a. Og nu synes jeg, at du skal prøve selv at isolere a og b i ligningssystemet. Og hvis du slet ikke vil have nogen hints, slet ikke vil have noget hjælp, så skal du sætte videoen på pause nu, for nu kommer der lige nogle fif, du kan bruge. Det første fif er, at du kan tage udgangspunkt i den første ligning og isolere b. Og det udtryk, som du får for b, det kan du indsætte i den anden ligning. Og så er der nemlig en ligning med kun én ubekendt, og det er a. Og der kan du isolere a. Undervejs får du brug for en potensregneregel. Du får også brug for en logaritmeregneregel. Faktisk får du brug for to logaritmeregneregler. Så sæt videoen på pause og forsøg. Måske er det lykkedes dig at få isoleret a og fundet denne her formel. Men nu vil jeg i hvert fald lige gennemgå, hvordan man kan gøre det. Vi starter som sagt med at isolere b i den første ligning. Så det gør jeg lige. Vi har altså, at b gange x1 i a er lig med y1. Og for at isolere b, skal jeg dividere igennem på begge sider med x1 i a. Så vi får altså, at b er lig med y1 divideret med x1 i a. Så har jeg et udtryk for b, og det udtryk, det sætter jeg ind i stedet for b i den nederste ligning her. Så nu skal jeg altså skrive b, det vil sige y1 divideret med x1 i a, det var jo lige præcis det her, gange, og så fortsætter jeg herop med x2 i a, er lig med y2. Så det var altså den her ligning. Nu har jeg så en ligning, hvor b ikke er med, så det er altså en ligning med en ubekendt, som er a. Og nu vil jeg så forsøge at isolere a.
Allerførst, så vil jeg lige bruge en brøkregneregel her. Jeg kan nemlig omskrive det her. Der står en brøk gange med et tal her. Det kan jeg godt skrive på en lidt anden måde. Jeg kan nemlig gange tallet på i tælleren, og jeg kan flytte y1 uden for brøken. Det er alt sammen brøkregneregler. Så jeg kan omskrive det til y1 gange x2 i ate, divideret med x1 i ate, er lige med y2. Ja, så kan jeg samle y'erne på højre side, det vil sige, at jeg dividerer igennem med y1 på begge sider. Så står der, at x2 i ate, divideret med x1 i ate, er lige med y2, divideret med y1. Og så er det, jeg får brug for en potensregneregel. Nemlig den her, at hvis jeg har en brøk mellem to potenser, hvor eksponenterne er de samme, ja, så kan jeg omskrive det til, at det er brøken imellem grundtallene, opløftet i den fælles eksponent. Så det kan jeg lige gøre her. Fordi på venstre side har jeg jo lige præcis den her situation. Jeg har eksponenten af a, både i tæller og nævner. Så jeg har altså x2 divideret med x1. Det hele i a'et er lige med y2 divideret med y1. Og så har jeg en eksponentiel ligning her, fordi den størrelse, jeg gerne vil isolere a, den står som eksponent. Og så for at få isoleret a, er jeg nødt til at tage logaritmen på begge sider. Så det gør jeg lige. Så jeg har altså, at logaritmen til x2 divideret med x1 i a'et. Og så skal jeg også tage logaritmen på højre siden. Så logaritmen til y2 over y1. Og jeg får lige brug for lidt mere plads. Sådan. Og så får jeg brug for en logaritmeregneregel, nemlig denne her. At logaritmen til en potens er lige med eksponenten gange logaritmen til grundtallet. Den får jeg lige brug for. Så kan jeg nemlig omskrive venstre siden til a gange med logaritmen til brøken, x2 divideret med x1, er lige med logaritmen til brøken y2 over y1. Og så for at isolere a, så kigger jeg her og ser, jamen her bliver a jo ganget med det her tal, logaritmen til brøken. Så jeg skal altså bare dividere med den her logaritmen på begge sider. Så har jeg isoleret a. Så det er altså logaritmen til y2 divideret med y1. Og så skal jeg dividere med logaritmen til x2 over x1. Og det kan jeg godt omskrive lidt, hvis jeg husker på den her logaritmeregneregel. At logaritmen til en brøk er lige med logaritmen til tælleren minus logaritmen til nævneren. Så jeg kan omskrive tæller og nævner her. Logaritmen til y2 divideret med y1, det er det samme som logaritmen til y2 minus logaritmen til y1. Og den samme omskrivning kan jeg lave i nævneren. Den kan omskrives til logaritmen af x2 minus logaritmen af x1. Sådan. Og så er jeg færdig. Så har jeg fået isoleret a og fået udtrykt a ved hjælp af koordinaterne for de to kendte punkter. Og det var sådan set det, der var min målsætning. Nu kunne jeg jo godt gå videre og også finde b.
Men hvis jeg har x1 og y1, altså koordinaterne til det ene punkt, og jeg lige har regnet a ud, jamen så kan jeg jo også udtrykke b, hvis jeg ønsker det. Så nu har vi altså vist a-formlen for en potensfunktion ved at indsætte de to kendte punkter på grafen i regneforskriften for potensfunktionen. Og på den måde så fremkommer der to ligninger med to ubekendte, og de ubekendte er a og b, og så løser vi ligningssystemet. Vi har så mest været interesseret i a, man kan også godt udtrykke b, men det er a, der er mest interessant. Og undervejs har vi brugt en potensregneregel og to logaritmeregneregler.